Har du hørt den enkelt sang om frihed? Så håber jeg, du får det rigtig godt. Så skal du bare se, hvordan det er, det var som man er på sprøjten eller hvordan det ding dong, ding dong, dong, dong. Ja, hvordan er det? Hvordan er det? Hvordan ding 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 ding. Hvordan du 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 du. En enkelt sang af frihed. Yeah! Syng den højtale kapacitet. Ja! Du er sygt, hvor det bor. Har du bor om, hvor du bor. Så skal du bare se. Velbekomme. Lav det velkommen til Tokyo Lufthavn. Lav det fængsel. Yes! Ned! Skal vi lige have noget show på her. Ding, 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 ding. Ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Wow. Jeg gik en forud over Langebro. Der mødte jeg en mærkelig mand. Det er dig. Ja, det er aldrig en udstå. Nej, det kan godt forstå. Nej. Nå. Ja. Skal vi uafrunde på vej? Skal vi råbe af det? Nå, det tror jeg jævler. Det er sådan svensker, det er. Det var sandt. Kom lidt under så. Ej, det skal være her. Goddag. Hvordan har vi det? Særligt Regionaltog fra Fredericia kl. 18.30 kommer i 60